et døgn efter Socialdemokratiet og Dansk Folkeparti trak tæppet væk under regnestykket, der skal finansiere regeringens energiudspil, er det fortsat en klima- og energiminister i chok, der forsøger at forstå beslutningen. Minister Lars Christian Lilleholt, V, har siden gårsdagens melding fået sine embedsmænd til at regne frem og tilbage på, hvor mange penge der er tilbage i kassen til at finansiere ambitionen om at sætte skub på den grønne omstilling. Regnestykket passer med det, som Socialdemokratiet præsenterede i går. Der er stadig 4,3 milliarder i råderummet fra en aftale om den såkaldte sorgafgift, der kan bruges på at lande en energiaftale, mens der nu mangler 7,7 milliarder fra det traditionelle økonomiske råderum. Regnestykket fra embedsfolkene viser dog også, at der ikke er en krone til rådighed før tidligst i 2023. Socialdemokraterne viser, at de er det nye sorte parti i Folketinget. Hele Danmarks grønne førerposition kan sættes over styr, lyder det fra Lars Christian Lilleholt. Læs også, S og DF siger nej til regeringen. Fælleskassen skal ikke bruges på energiudspillingen. Penge til grøn omstilling maler du ikke et skræmmebillede op. Der er vel muligheden for, at man kan finde andre former for finansiering end I kommer med. Jeg må bare sige, at Socialdemokraterne har trukket tæppet under den grønne omstilling. Der bliver ingen nye initiativer i næste valgperiode, hvis det, som de siger, også kommer til at stå til troende. Men man kan vel finde anden finansiering end den, som I er kommet med. Jamen så må Socialdemokraterne frem med den. De siger nej til vores finansieringsmodel. De siger nej til at bruge penge på finansloven til den grønne omstilling. Jeg må bare sige, at det her sætter den grønne omstilling over styr. Det er dybt chokerende. Socialdemokraterne viser, at de er det nye sorte parti i Folketinget. Læs også, SUDF-afvisningen overrasker finansministeren, vil de ikke den grønne omstilling? S. Vi er klar til at forhandle Socialdemokratiet og Dansk Folkepartis beslutning om at afvise finansieringen bag regeringens energiudspil kom frem i går. Her afviste Socialdemokratiets formand, Mette Frederiksen, umiddelbart at pege på, hvor pengene så skulle komme fra. Et døgn senere er partiet stadig ikke klar til at præsentere en alternativ finansiering til offentligheden, men Jens Joel, der er partiets energi- og klimaordfører, afviser ministerens angreb. Vi sætter selvfølgelig ikke den grønne omstilling i stå. Vi går ind og forhandler med regeringen om, hvordan vi kan lave de rigtige overgangsordninger. Hvis man siger nej til den skattelettelse, regeringen har foreslået, som ikke har nogen grøn effekt, så er der både råd til at hæve de grønne ambitioner og hæve velfærden. Det er vores udgangspunkt for forhandlingerne. Sidstnævnte med henvisning til, at en del af regeringens energiudspil omhandler en lettelse af elafgiften.